Hej Agnete, du har lavet en rigtig god opgave om årsager til højre nationalisme. Og nu vil jeg lige gennemgå lidt i opgaven med dig. Din indledning er virkelig fin. Du kommer hurtigt ind på, hvad der er interessant og hvad der er aktuelt. Det er vigtigt at vide, at hvad denne højre ekstremistiske ideologi drejer sig om, så man kan danne sig en holdning omkring den, ikke mindst forstå, hvad betydning fremvækst af den vil have for ens egen land og ens selv. En lille ting her, tænker jeg, der skal du lige skelne mellem højre ekstremisme og højre nationalisme. Det er ikke altid det samme. Så kommer du ind på noget historisk baggrund, og du har nogle fine kildehenvisninger. Øh, og så kommer du igen lidt ind omkring, at nationalisme kan betyde, at man har et ønske om at ekskludere nogen, specielt højre nationalisme. Så inddrager du Karl Christian Langers, som har forsket i nazismens historie, virkelig fint. Og du skriver, at der er ikke én årsag til højre nationalismens fremvækst i verden, men alle årsager bygger op til en frygt for fremmede kulturer og ændringer i traditioner. Så kommer du ind på lidt med indvandrerstrøm og flygtningekrisen, som er rigtig fint. Så har du noget statistik omkring tilslutning til Dansk Folkeparti. Det er også rigtig fint. Og så har du en kort konklusion. Og det ja, er en rigtig fin opgave, og den er til 12. Jeg tænkte, at hvis man lige skulle sige en lille smule, så kunne du godt have haft noget med om globalisering og tab af arbejdspladser. Men man forstår i hvert fald, hvad højre nationalisme er, og det er ja, godt skrevet. Du skriver virkelig godt.